Thomas, min kompagnon, er inspirator for mig. Man kunne kalde ham chefstrategen og den med det største økonomiske overblik. Og han er egentlig min inspirator i det, jeg går og arbejder med. Og som eksempel, så var jeg med ham en tur i USA i et par uger. Kom hjem for en lidt over en måned siden. Og der var vi rundt, han havde lavet sådan en tur, kraft af, han kender en masse skøre initiativer derovre, har familie derovre og så videre. Så havde han lavet en tur, hvor jeg tror, vi var rundt og besøgte 45 forskellige steder. Og det ene sted efter det andet, der slugte jeg jo bare simpelthen de her, alle de nye ting, jeg så. Det var både små biodynamiske landbrug, skolehaver for voksne og for børn på Yale University. Vi ramte sågar. Det var den mest mystiske dag for mig meget længe. Det var næsten ligesom en åbenbaring, da vi ramte op et par timer nord for New York. Der ramte vi et lille sted. Man sagde, der er en, der hedder Susan, vi skulle snakke med. Hun har et bibliotek, hvor vi er over i den antroposofiske verden, altså Rudolf Steiner-verden, der har hun lavet et bibliotek op i Vermont. Og det skulle efter sigende være meget sjovt at besøge. Jeg ved ikke så meget om det. Da vi så besøgte Susan, så viste det sig, at det var, jeg vil skyde på, det er et af verdens mest udviklede biblioteker for verdensøkonomiens skæverter eller anderledes tænkninger. For eksempel så var hele Schumachers bibliotek der, hvis I kender ham, den engelske økonom, der fra kulindustrien var han økonomidirektør i en meget stor virksomhed. Han skrev for eksempel den bog, der hedder Small is Beautiful, hvis det siger noget. Og i hele den her tur på de 14 dage, der alt, hvad vi stødte ind i, det var ligesom om, at den her 300 millioner kroners forretning, vi har kørende, den må kulminere på et eller andet tidspunkt. Og vi har altid sagt, at den dag, vi har lært alle at dyrke grøntsager, eller lært små lokale gardener at dyrke grøntsager til lokalt, fordi det, vi laver i dag, det er sådan et nationalt kompromis. Den dag, det kan lade sig gøre, så bliver årstiderne til kompost. Og så forestiller alt det, vi så på de der 14 dage, hvor vi kørte rundt, der er alt sammen peget i retning af småt, så ender vi med at sidde i Schumachers bibliotek, hvor den her dame, Susan, hun også viser sig at være en af de første stiftere af det, vi laver, nemlig det kaldes CSA, Community Supported Agriculture, hvor man typisk binder 200 familier sammen med en gård, og de bliver involveret for at skabe den ultimative jordforbindelse. Så hun bankede sådan en How to do a CSA-manual, skrevet 76 på bordet. Og i den første pause, der gik jeg hen på de der bogreoler, og hvad står der foran mig? Der står Small is Beautiful, oversat til dansk. Så føler man sådan, at der er forbindelse. Og så er vi jo selvfølgelig drønet hjem, og jeg prøver at overtale Annette til, nu skal vi reboote os selv på Krogerup og lave et lille CSA. Der må kun være 200 medlemmer og 50 km fra råvarerne til de bliver spist, og vi skal den ene vej den anden. Og det er egentlig sådan, det kan godt være, der går 10 år, inden det bliver virkelighed, men jeg ved, det bliver virkelighed. Det kan godt være, at verden ikke er klar til det. Enten vi ikke er klar, eller kunderne ikke er klar, eller maskinerne ikke er klar, eller gardnerne ikke er klar. Men jeg tror bare, at det kommer. Så venter vi bare på en timing.